Joachim, du er jo tilbudsleder her på botilbuddet Grøndalsvænge, Ja, og jeg er næsten TR nu, om få TR, dage. men lige om lidt er uddannet TR. Uddannet TR, og der kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvad du har af forventninger til mig som TR. Ja. Jamen for mig at se, så er mine forventninger til dig som TR faktisk ret simple. Jeg tænker, at når man har valgt at blive TR, så vil man gerne repræsentere fællesskabet. Man vil gerne repræsentere en god arbejdskultur. Man vil gerne repræsentere et godt arbejdsmiljø. Man vil gerne repræsentere noget fællesskab. Jeg tænker, der er rigtig meget af det at være TR, der er selvskrevet. Og jeg tænker, der er rigtig meget af det, der faktisk også ligger uden for dit og mit samarbejde. At være en god TR er også at være den, der turde give mig et modspil. Den, der turde gøre opmærksom på, når der er nogle ting. Så når du stiller spørgsmål omkring, hvad jeg forventer af min TR, så forventer jeg først og fremmest, at man er loyal, man er ærlig, man er overvejende, og jeg forventer virkelig, at man kan sætte nogle ting i spil, også når vi ikke er enige. Det er super, super vigtigt, at man som TR formår at komme, når der er nogle blinde punkter. Jeg har jo også blinde punkter, jeg ser jo heller ikke alt. Det gør afdelingslederne heller ikke. Så at gøre opmærksom på noget, så som TR, at man virkelig gør sig umage, det skal man også som leder og som tilbudsleder, men at man gør sig umage i at gøre opmærksom på ting. Så et godt samarbejde og et godt, loyalt samarbejde. Så vil jeg sige, at udover samarbejdet med mig, så forventer jeg jo også, at man som TR kan skabe noget tillid og noget medløb hos medarbejderne. Jeg tænker, der er en rigtig stor rolle i også at have en god dialog med medarbejderne, uden det er noget ledelsen er inde omkring. Så det, man kan skabe noget sammenhold og noget vi-følelse, tænker jeg er en rigtig, rigtig stor rolle som TR. Så tænker jeg også, det er vigtigt, at man er synlig som TR. Det er faktisk noget, der vil sige, det er du rigtig god til. At gøre opmærksom på dig selv, og gøre opmærksom på via mails og noget, når der sker noget nyt. Så forventer jeg faktisk også som vores TR, at man kan repræsentere det hele, så man ikke kun kigger ind i enkelte faggrupper, men at man kan repræsentere hele organisationen, og en organisation som Grøndalsvænge er jo også sat sammen af andre end lige dine medlemmer, men også af nogle sundhedsfaglige, men i hvert fald sammen med deres TR, så også kan have et samarbejde på tværs om, hvordan vi når bedst hen på Grøndalsvænge. Det tror jeg er nogenlunde det, at jeg har forventninger. Ordentlighed. Hvis jeg skal sige ordet ordentlighed, så har jeg også en forventning om, ligesom at en tilbudsleder, en afdelingsleder, en koordinator, medarbejder, skal til at også være ordentlig. Og kunne se tingene nuanceret. For mig er det også rigtig vigtigt, at man er menneske, når man er TR. At man ikke kun er et produkt af nogle regler og nogle retninger. Det tænker jeg faktisk også omkring ledelse. At man bruger sin ordentlighed, og man bruger sin refleksionsevne, og tør sige, når noget er rigtigt, eller noget er forkert. Især det sidste. Tør i talsæt, når noget er forkert i en organisation. Så tror jeg, man lykkes rigtig godt som TR. Både med sin leder, og med dem, man repræsenterer. Tak. Det var en lang smør. Ja, tak. Kunne du bruge det til noget? Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad det er for nogle forventninger, du har til mig. Ja. De forventninger, jeg har til dig, det er, at jeg vil sige tilgængelighed til dig, ligesom jeg også føler, det er til ledere, til AMR og til mange andre. Jeg synes, tilgængelighed er nok noget af det vigtigste, at jeg føler, at jeg kan få fat i dig og komme til dig. Og jeg forventer ikke, at du ved alt, eller kan hjælpe mig med alt på stående fod, men at du viser, at det vil du prøve at finde ud af måske, eller gøre noget ved, og deri ligger jo også det at lytte til hinanden. Altså at man føler sig lyttet til. Og hvis det så er noget urimeligt noget, man kommer med, så også for det at vide, at det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Men i hvert fald, at man bliver lyttet til, og man kan komme til dig. Jamen, altså, du er jo pædagogmedhjælper her på botilbuddet Grøndalsvænge. Ja. Og jeg er din nye TR. Nyuddannet TR. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvilke forventninger du har til mig som din TR.
Mine forventninger til en TR, det er, at det er en person, man kan gå til, når man er nysgerrig på noget, eller man er i tvivl om noget. Om det så er med arbejdstider, om det er om selve arbejdspladsen. Når jeg er nysgerrig på ting, jeg ikke ved, hvor jeg skal finde svarene fra. Og hvis det også nogle gange er spørgsmål, jeg har, hvor at jeg synes, det er rart at snakke med en kollega frem for en leder. Så ja, det er meget blandet, det er meget åbent, men mange forskellige spørgsmål omkring arbejdet i sig selv. Hanne, du er socialpædagog her på botilbud Grøndalsvænge. Hvad forventer du dig af din TR? Jeg forventer af min TR, at det er en kollega, som er brobygger mellem min fagforening og min arbejdsplads. Så hvis jeg for eksempel har nogle udfordringer eller nogle spørgsmål eller nogle kontroverser med ledelsen eller andre kollegaer, så vil jeg kunne bruge min TR som bisidder til møder og til ligesom at fortælle mig om, hvordan reglerne er for en ansat som mig som socialpædagog. Så jeg forventer en dygtig tillidsrepræsentant, der kender sine arbejdsopgaver og på den måde kan hjælpe sine kollegaer på sin arbejdsplads.